Det er meget simpelt. Man tager sit pulsbælte, som i det her tilfælde er nummer 4. Trykker på nummer 4 på skærmen hernede. Så har man to muligheder. Man kan tage sin makspuls, eller man kan beregne sin makspuls. Jeg kender min maks til 201. Trykker næste. Så bekræfter den, jeg har nummer 4, og det er min makspuls. Så er jeg klar til at køre. Det er meget, meget simpelt. Godt system. Rukker bassen ned der. Nej. Så er det kun her. Fint. Hold øje med måleren. Den stiger tit, når vi lige har kørt. Nu er der 2 minutter. Jeg vil gerne have slettet igen. Nyd følelsen. Tænk tilbage. Havde du kontrollen? Eller var det mig, der havde kontrol? Mærk benene. Lukket. Hjernesmag på tungen. Løsner. Godt. Det var træning med Activio. Udelukkende styret på puls, men uden at bruge tallene. Rigtig mange af jeres medlemmer sidder med pulsur, uden at ane, hvad de skal bruge det til. Der er tal, der blinker. Det er fint nok, de kigger på det. De ved ikke, hvad det betyder. Man kan sagtens bruge tallene i bunden af den her måler. Men bruger man speedometeret, så har det en motiverende effekt. Så kan vi til sidst gå hen og bruge tallet for at ramme præcis, hvad vi gerne vil. Man kan køre det på mange måder, men det er vi kører nu. Men generelt, når vi kører med puls, har vi brug for tid til at flytte os fra det ene sted til det andet. De 2 minutter, vi kører i bunden af det gule, og 2 minutter i toppen af det gule, det kan vi ikke køre på 30 sekunder. Hvis I skal flytte jer fra bunden af det gule felt til toppen af det gule felt på 30 sekunder, så skal I give en alt, hvad I kan. Det næste time. Giv os en kæmpe hånd. Fantastisk.